Hej og velkommen her på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked the Mantis crew. Denne gang, jeg har set måske ikke helt frem til det her, men I ved det godt, for I kan læse det i beskrivelsen. Jeg får allerede ud i maven på morgenen lidt. Men ja, lad os ikke spille tiden. Jeg har fået slagterens sangsbær, fået købt sangsbærs slagter, dødsens pølser, version 1, 2 og 3, og de skulle være i den her. Og jeg skal åbne dem, så lad os se. Jeg låner den her lille fine kniv af stjernen. Jeg håber ikke, det skader kniven, når jeg skal i de her slags. Jeg ved ikke helt hvordan, men jeg tror, jeg skal bare lige gøre lidt. Men jeg håber på det, for jeg ødelægger det her fine. Men nu. Ej, jeg vil smide den op, Asger. Og lad os åbne. Og de er stadigvæk dejlige, friske og kolde. Lever sin adresse. Og vi fik sådan nogle is, nogen, det kan vi altid bruge. Åh nej, jeg kan ikke lide det her. Prøv lige at redde mig, okay. Vi skal se det. Dødens pølse, version 1. Og det er hjemmelavet selvfølgelig, så der er ikke nogen, der har lavet det her før måske, men jeg kender ikke andre end Hans. Det her, det er dødens pølse chili version med almindelig chili styrke 1. Yes. Det går tilbage her til. Så har vi toeren her. Dødens pølse version 2. Og det er chili version 2 med wasabi og habanero chili styrke 8. Okay. Og den sidste. Det er dødens pølse version 3. Og det er jo chili version 3, og det er med Carolina Reaper, verdens stærkeste chili, stykke 12. Og der står også her, det er den eneste der står her, ikke for børn og sarte sjæle, spis på egen ansvar, meget stærk pølse, står lige her. Så ja, jeg glæder mig til at komme i gang. Jeg ved ikke helt, jeg har lavet måske en lille aftale med en kammerat og en veninde, at vi skal op og lave video op ved dem. Og det ser jeg måske frem til. Lige pt. I den her video, der er han syg, så vi kan ikke komme op, og han vil gerne have, at jeg laver den i dag. Og det kan jeg ikke, for jeg skal hjem til mine svigerforældre, det går ikke. Jeg sidder på tynden og har virkelig ondt i røven af, at jeg ikke kan komme med til mine svigerforældre, fordi jeg får ondt i røven af det her. Så den springer over til en anden dag, så ja. Så det bliver en anden dag, jeg lægger den her video op, hvor jeg kan. Hvor jeg ikke skal noget. Ja. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, jeg er jo i mit køkken, som I nok kan se, så jeg har også nogle kammerater og ja, så det bliver rigtig hyggeligt, fordi de vil jo gerne være med til videoen, eller i hvert fald være publikum til det, jeg skal uheldigvis være med til. Jeg skal deltage, som jeg selv har valgt at gøre, som ja, vi viser lige det her igen. Ja. Nå, det vi skal, det jeg skal. Pinden er klar, der kommer lidt fedtstof i, og vi går i gang med at åbne her. Klipper vi her. Vi starter med den første pølse. Vi åbner ikke dem alle sammen, fordi jeg får ikke spist alle dem her. Det er helt 100. Så her er den første. Lægger vi her. Nummer 2. Jeg skal se fra mit albue her. Så. Yes. Her. Lidt herovre.
den sidste. Skal se det, er det herovre? Oh nej, jeg glæder mig ikke, oh nej. Hold op, lige duft til det. Her er de. Klar til at blive stegt. Så lad os gøre det. Så starter vi med dødens pølse version 1. Vi kan også starte med 2'eren. Nej, vi venter, fordi ellers bliver jeg sindssygt forvirret over, hvad for nogle pølser det er. Så jeg venter lige. Åh nej. Jeg kan ikke lide det her. Hold op. Så er vi i gang med version 2. Ja. Og den sidste. Version 3. Dødens pølse, ultimativ. Står her. Ikke for børn, for sjæl og sjæle. Spis på egen ansvar. Meget stærk pølse, husk det. Og jeg har skrevet kontrakten, at hvis jeg dør af det, så har jeg skrevet det. Så min begravelse er allerede planlagt. Vi er helt i øjnene her. Hej, så blev vi færdige. Nej, jeg blev færdig, og som I kan se her, det er delt op i forskellige versioner her. Og vi kan høre, kammeraten allerede har det dårligt nu. Så som I kan se, dødens pølse første, den er her ved 1, så jeg kan huske det. Og det er den, vi skal starte med, og så har vi V2 på den midterste, og V3, det hjælper mig. Ja. Og jeg vil lige lave et lille shoutout også til en, der hedder Jonas Sørensen, som også laver de der dødens pølse på den video, og uden dig havde jeg ikke fundet ud af de her pølser. Og den havde jo Don og JS, dødens pølse fra Slagter, Sankensberg og chillepølse på River Salon. Og jeg vil sige tusind tak, at den video blev opfundet, fordi det fik jeg inspireret af at lave det her. Så lad os gå i gang. Så starter med den første. Skal jeg lige små bidder her. Jeg håber ikke, de bytter rundt. Så starter vi jo bare den dødens far. Okay, så er der nogen, du skulle have, eller ikke endnu? Okay. Start med den faktisk lidt, men det er ikke så slemt. Okay. Ikke så slemt overhovedet, ikke? Skal lige prøve igen. Den er overhovedet ikke slemt. Jeg kan godt mærke det lidt i halsen, men det er ikke særlig slemt. Oha. Så lægger vi til side her.
Den var ikke så slemt. Man kan godt mærke det lidt i halsen, men det er ikke så slemt. Så er det version 2. Jeg sveder lidt. Det var fordi, der var ramt udenfor. Vision 2. Bon appetit. Så det bliver sjovt. Oh my god. Den er lidt stærk. Oh. Men den smager. Den smager faktisk af wasabi, som man får i sushi. Det smager rigtig, rigtig godt. Den er meget krydret. Og den er rigtig, den er okay stærk. Den er, jeg skal lige have et bid med. Den smager faktisk rigtig krydret. Det er god til grillfest, og lidt, hvor man skal ud og give den lidt mere gas og have lidt pift i pølsen, så kan jeg anbefale den her. Jeg tager en mere. Hold da. Jeg er vant til stærk mad, men den er også god. Jeg tror det var med wasabi og habanero, tror jeg det var. Den er rigtig god. Den var rigtig god. Rigtig god. Næste. Det sidste. Dødens pølse. Husk. Advarsel. Det er ikke for sjovt det her, når de siger dødens pølse. Ryst allerede. Jeg går lige op i næsen, kan jeg mærke. Den er meget, meget rød. Så. Jeg har smagt en Carolina Reaper, hvis I ser i linken heroppe, eller i hvert fald billedet heroppe, hvor jeg har spist en. Det er helvede. Og nu prøver jeg den som en pølse. Og familie og venner, I er velkommen til at komme til min begravelse. Og det vil jeg blive rigtig glad for. Og hele arbejdet må også komme med, så ja, velkommen til mig og god begravelse til mig også. Jeg ved ikke hvad jeg skal sige, det kører lige op i hovedet nu, men skål. For sikkerheds skyld, ikke? Den
Jeg ved, at man skal drikke mælk til det her. Eller vand med citrus eller sådan noget. Men det har jeg ikke. Åh, oh, den er god. Jeg synes, det er fantastisk. John og DS, tror jeg der, fra River Salon. Gjort det. Jeg kunne godt tænke mig at mødes med dem og gøre en video ud af det. Det kunne være en fed video også at lave en collab eller samarbejde med dem. Tror jeg, ved ikke hvad jeg snakker om, men det kunne være fedt. Så ved du hvad? Det tager godt nok lang tid den her. Når jeg slutter varmen mere. Jeg har en cola her, men det hjælper ikke selv meget. Men jeg vil slutte af nu. Så må mine venner og alle dem smage på den første pølse jo. Fordi jeg tror ikke, de kan gå igennem de to. Jeg tror godt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Så vi ses igen. Hej.